gå ud, og jeg havde et æg. Jeg havde samlet et æg, og så kastede jeg det bare, og så fik jeg en kylling ud af det. Det er rimelig heldigt. Skidskægt dog. Jeg har en 8. Ej, gå ud og hakker tag med til dag. Og så laver vi... Jeg vil gerne lave en farm. Jeg laver en farm. Har du lyst til træ? Så laver jeg en have. En have. Jeg har 5. Jeg har lavet en have. Connor, mener du ikke optagningsprogram? Og det er Connor, som recorder, ham som ikke er mig. Ja. Ham med creeper bikinien, det er ham, som der lyder sådan her. Ja, sådan. Hej! Jeps. Det man skal. Det kommer vi til. Sådan. Ja. Jamen, så gør du bare noget af min, jeg laver lige det her imens. Og du, jeg tror selv, jeg laver noget fence, for, ja. Er det okay? Planks. Kom. Ej. Så lad dog være, men sådan der. Jeg kan bare høre den der mini-kylling dernede. Vi laver dem cirka 20 minutter lange. Ja. Jeg har stadig 8. Jo. Må du gerne. Sætter bare lige de her 22 fence. Må jeg så få din økse? Eller bede ham? Okay. Ja, jeg har 60 træ, ikke planks, men træ. Okay, kom ind. Her. Bare rolig, du kan kun komme ned på 5 liv. Ja. Nej, det er det nye, der er det 5.
Nej, Kalle, det er fint nok, det er fint nok, det er fint nok. Husk, at den må virkelig bare ikke komme op. Det gør den snart, bare roligt. Konrad, for dræber den ikke. Nej. Det gør jeg faktisk ikke. Ja. Og hvis der er noget, I synes, vi kunne gøre bedre, så bare skriv den i en comment. Så skal vi prøve at se, om vi kan gøre det bedre. Ja. Nede under videoen i kommentarerne. Der kan... Har du nogen seeds? Ja. Hey, Connie. Ja, og Connie, her. Til dig. Jeps. Du skal sige glædelig jul til alle dem, vi holder en lille bitte smule af. Nå ja, ned i kommentaren, så må jeg også gerne skrive, om vi skal sige det på dansk, altså iron for eksempel, eller jern på dansk. Så skal jeg så, hvis jeg... Hey, må jeg lige bede om en sten, Connor? 1, 2... Nej. Connor, du fik den igen. Lol, den her fakkel, den bugger, den lyser slet ikke hos mig. Må lige se. Kan du også lige sætte den der fakkel der? Prøv lige at sætte en fakkel. Prøv at se, hvis jeg så gør det. Ja. Connor, hvad skal jeg lave? Det har jeg gjort. Jeg mangler bare seeds til at gå ud og finde seeds. Og vi skal også have noget vand. Jeg vil have noget vand. Har du fundet 3 jern? Må jeg bede om 3? Okay. Ej, nu er jeg lige kommet ned. Det kører lige lidt. Tak. Ja, sådan der. Nu har jeg. Hvad? Ej, nu begynder jeg også at miste liv. Har du fået noget kul? Nå. Det er ved at blive mørkt, Connie. Connie, bye! Så skal du længere nu.